Ej, hvor er det her fucking tidligt. Hej alle sammen, hjertelig velkommen til den her video. Klokken er... Hvad er klokken? Alt for mange. 6:30. Vi står op 6:15. Vi er bare ikke lige stået endnu. Men vi vågnede der. Og jeg er ikke vant til at stå op, bro. Men det er fordi, vi skal til København. Vi er på vej ud til lufthavnen, og vi ser lidt bedre ud end før. Josef, kig. Hej. Hej. Josef er skide nervøs. Mildest taler er vi rigtigt? Er det rigtigt? Det er fordi, jeg kan lige flyve. Ja, ja. Men der sker ingenting. Der er ikke noget ved det, Josef. Der er vindstille i dag, ja, Josef. Ja, se der. Dog lidt gråt. Ja. Så er der ikke så kønt op i himlen, men det er jo hvad det er. Vi skal mødes med de andre piger derude. Og alle de andre piger er total newbies i forhold til det her, så jeg skal rigtig nok være hønemor. Det er du jo god til. Nu kommer der en trafikmeddelelse. Nå, det var ikke det. Så det er bare sådan en mit trafikmeddelelse lyder, mor. Klokken den er 7:35, vi skal flyve 8:40, men vi er i god tid i dag, fordi at pigerne, da vi sad, der skulle ske et eller andet, de har ikke prøvet security før, vi aner heller ikke, hvor mange mennesker der er og sådan noget, så er det bedst, at vi er der på den tid, så det er mest optur. Så jeg tror, det bliver ret så nice. Og så er vi spændt på, om flyet styrer dig, Jose. Nej, det var for sjovt! Der er større chance for, at vi kører galt nu på vej derud, end flyet det styrter. Ja, yeah, that's true. Dog var det ret nøjere end sidste gang, jeg fløj. Hvor du kan se lidt hest og sådan noget. Er den kun halv syv? Nej, men det er bare fordi, at den er ikke sat tilbage, den der. Okay. Jeg blev lige trigget i hovedet der. Ja. Er du nervøs, Jus? Don't be... Ups. Jeg skal ikke tabe de her, så kan vi ikke komme med. En lille bitte croissant. En lille bitte kaffe. Kaffe au lait. Har du også fået det? Yes. Kaffe au lait. Jeg har fået Nutella. Er det opturen? Vi sidder lige i loungen, fordi at vi lige skal have kaffe, inden vi skal flyve. Jeg har faktisk slet ikke tid til at snakke. Copenhagen. Girls. So it. Jeg skulle lige til at sige det. Jose klarede flyturen. Var det okay? Yeah. Klarede du den? Ja. Yeah. Det var ikke så slemt. Jo. Nå, ja, men nu er vi her i hvert fald. Vi er med toget, vi skal ind til hovedbanegården, så skal vi ind på Splay, så skal vi sige hej. Nå, den var ordentlig nu. Vi tager ind på Splay. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Hvad er det her? Stop. Hvad hedder? Jeg har snakket med Oddmoles, og de kommer, når de er fri. Og jeg har snakket med Novo Pleco, og de kommer, når de har filmet. Og jeg har snakket med Rasmus, og han er på vej i toget. Så det bliver mega optur. Vi skal hygge og have det nice. Lige nu der sidder vi lige inde på Splay og lander. Og når de kom klokken, den er kun 12, og det er mega underligt. Men det er, når man tager og står mega tidligt op, så er klokken bare ikke særlig mange lige pludselig. Nå. Så det, vi har en lang dag foran. Hold nu kæft derovre, mand. Vi hygger, og der er en masse mennesker herinde. Så vinker vi, mennesker. Det er YouTube. YouTube. Back, man. Så vi venter lige på, at de andre de lige får røvet ud, skulle jeg nær, eller havde jeg nær sagt. Jeg har øje på en lige nu, der godt kan lide YouTube. Det er på YouTube, det her. Det er YouTube. Er det YouTube, vi laver? Ja. Er det på YouTube nu? Ja, nej, det kommer. Hvor lang tid går der, inden det kommer? Det går, kommer i morgen. Nå, det er derinde. Hej. Hej. Hvor langt er det? Hvad kan vi... Alt muligt nu? Ja. Okay, kom. Prøv at se. Jeg har været nede i bageren i dag. Ja. Chokolade på sang. Fuck, den er stor. Tak. I lige måde. Du kan bare tage nap lidt af den, jo. Nej tak, jeg synes den ser lidt sådan for... Jeg kan ikke rigtig overskue det. Hvorfor? Du kan skære lidt af. Jamen det behøver jeg ikke. Se. Det er okay. Se, så er sådan en lille pølse. Så skal du have det her. Kan du tage det stykke? Hvis du vil have det? Nej tak. Okay, fair nok. Det er sin spørgsmål. Ej, pas nu på. Hvad så nu? Jeg smager.
Smag på den. Se om det er noget, du lide. Afgod. Afgod. Den var god. Afgod. Godt. Det er det, jeg sagde. Ja. Så må jeg overtage den. Hvad så, Mette? Så skal du sige, hvad status er. Filmer du? Status er nu, at vi venter på nogle bros. Bro, så hvordan? Så jeg zoome ind. Jeg hader nok at zoome ind med det. Ja. Ja, hvad gør vi? Vi sidder her og hygger. Og har det bare fedt. Ja. Se hvem der er her! Fuck dig! Du er så klam! I er klamme! Nej, der er ikke bedre, tror du ikke? Det er men du er bedre end dem. Robert, han ligner sig fra en anden. Boomer en kogt udgave. Det er rigtigt. Unsubscribe. Man skal aldrig snakke om ting, når man skriver. Hvad er planen? I dag eller i morgen? Morgen. Kan du sige, hvad er chancen for, at jeg får dig til at drikke? Jeg kommer fra en ud. Prøv lige. Albert er verdens største douchebag. Albert har taget fucking room service, chipsene, minibaren. Jeg troede sgu da ikke, det var minibar. Jeg troede sgu da, det var chips, der bare lå der til os. Nej. Det er ikke sådan, det fungerer. Det er ikke sådan, verden fungerer. Nej. Og selvom det bare havde været nogen, der bare havde ligget som væk. Har jeg overhovedet sagt hej til dig? Hej, lille venne. Hej, hej. Vi skal filme mig, Rasmus. Se vores view. Er det ikke ret optur? Vent nu, Chris. Vent nu. Mig og Chris, vi har taget et billede på Instagram. Og der er så meget i tvivl om min kæreste. Ja, har du set, at Niels han har... Niels kommenteret. Her billedet. Kan du se det? Mhm. Så skriver folk. Elsker jer. Er I kærester? Niels kommenterer der. Og så har Christine skrevet, elsker dig, Albert. Nej, har du skrevet, elsker dig? Jamen, det er jo Niels. Han har kommenteret det. Niels har kommenteret, elsker jer. Ja, hallo, ser Niels med? Ja. Jeg fucking elsker Niels. Må jeg lige lave sådan en lille intro? Ja. Niels, nu er jeg fulgt med det der med, du på Tinder, og det er helt i orden. Niels Albert, han tager din dame. Slap nu af. Siger Rasmus Brohave. Ja, siger Rasmus. Jeg er helt vild med dig, Niels. For ikke at tale om Christine. Det ved du også, Christine. Ja, det bliver godt. Ej, det virker sådan rigtig sådan om. Jeg har prøvet overhovedet ikke at nakke din dame, Niels. Never. Love you, baby. Hej Nut, vi har lige filmet, er det ikke rigtigt? Vi skal have et Insta. Har du set dig selv? Ja. Er det ikke godt? Jo, det er grimt. Er du stadig? Ja, jeg gør så. Hej Julia! Julia er kommet! Vi står lige her, Rasmus han er lige inde med sine ting på det her hotel. Fordi vi bor ikke på samme hotel, og vi er på vej ud og hygge. Og det bliver nice, og Julia er kommet, og det er så optur. Og vi skal bare hygge, og Julia skal vise os rundt. Og det bliver optur. Men det er sådan en update. Klokken er cirka 8 eller sådan noget. Så det er optur. Yay! Vi går her på sådan en mega lille gade, fordi der altid fucking er ved at blive bygget om her i København. Det er helt forfærdeligt. Men vi skal lige hen og have noget mad, tror jeg. Og hele squattet går her. Vi kan ikke direkte til bredt her, så vi går bare lige på række. Men det er så hyggeligt, og vi hygger os på sygt, og det bliver så grineren, og det er så nice at have mine veninder med herovre, så de kan møde alle mine venner. De klinger bare så godt, og det er sådan helt rørende. Yay!